Nogle gange så er vi i en situation, hvor den sok, vi skal strikke, den er konstrueret med en hæltype, der passer rigtig dårligt på vores hæl. Og det er super ærgerligt at finde ud af, at hælen den ikke passer, når man er færdig med at strikke sin sok. Derfor så anbefaler jeg, at du rent faktisk lige bruger det her lille tip, og så strikker din hæl først, prøver den på, og ser om den passer. Og på den måde så kan du faktisk også se, om opskriften den måske viser lidt flere masker, end du har behov for, eller måske lidt færre. Er den for stram, skal du bruge lidt flere masker. Er den for løs, så skal du slå færre masker op. Og den hæl, vi viser i dag, eller jeg viser, jeg er jo ikke i flertal, der er kun en af mig. Det er denne her hæltype her. Og den starter med en hælklap, vendepinden over hælen for at vende sokken, og så indtagninger til vrist, og indtagningerne de ligger lige her. Og det her, det hedder bare en traditionel kilehæl, eller hælklap kilehæl. Ja, det er det, man kalder den. Nu bliver jeg helt forvirret over mig selv. Og det er min favorithæl, og grunden til, at det er min favorithæl, det er, fordi jeg har en høj vrist. Jeg har en relativt kort fod, lidt bred, og så har jeg en høj vrist. Og til en høj vrist, der er den her hælklap altså rigtig god. Det betyder nemlig, at har du en højere vrist, altså sidder den alt for stramt på din fod, når du får den på, så skal du strikke din hælklap et par pinde højere. Så det vil sige, så skulle du strikke, som vi skal her, så skal vi strikke 4 pinde færre end det antal masker, vi strikker hen frem og tilbage over. Og er den så stadigvæk for stram hen over din vrist, når du prøver den på, så skal du måske strikke 4 ekstra pinde, altså det samme antal pinde, som du har af antal masker. Og er den virkelig, virkelig stram, så giv den en pind eller to mere. Det er mit tip til kilehæle. Jeg håber, du kan lide den her video. Glem ikke at give den en tommel op. Vil du se flere af den her type videoer her, der handler om at blive en bedre strikker, så kan du gå ind og trykke på den røde knap, så får du nemlig mine videoer på din YouTube hver evig eneste uge. Jeg laver nye videoer hver fredag. Tak fordi du ser med. Jeg har strikket min ribkant her, og nu skal jeg i gang med at strikke hele klappen. Og den strikker jeg over halvdelen af maskerne. Og uanset om du strikker Magic Loop eller på strømpepinden, så er det altså over halvdelen af maskerne. Så det er det samme, der er gældende. Og første maske strikkes ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Så jeg strikker altså bare ret her over første pind. Du kan, hvis du strikker lidt løst, så kan du gå en pind ned, når du strikker hæl, for ligesom at gøre den mere fast. Og nu er vi kommet til vrangsiden. Og vi strikker jo bare frem og tilbage på pinden, så jeg har vendt, og så er jeg klar til at strikke vrang. Og første maske, den strikker jeg vrang. Ikke noget med at løfte noget løs af her. Vi strikker altså første og sidste maske ret på retsiden og vrang på vrangsiden. En anden måde, du kan forstærke din hæl på, hvis du er bange for at slide igennem den, det er ved at købe sådan et strømpegarn, som for eksempel det her. Der er nemlig sådan en lille forstærkningstråd indeni, som du strikker sammen med hen over hælen og hen over tåen. Det er med til at gøre sokken mere slidstærk. Nu har vi strikket hælklappen, og den er jo som sagt 4 pinde kortere end det antal masker, du har over hælen. Og hælen den strikkes over halvdelen af maskerne. Så sætter vi en ny farve til. Sådan der. Jeg vikler bare rundt om fingeren, for at garnet ikke glider. Og nu strikker du over halvdelen af maskerne plus 1. Og så skal du strikke 2 masker sammen. Og herover, når du strikker sammen på retsiden, så løfter du en maske løs af. Og løfter endnu en maske løs af, fører maskerne tilbage på venstre pind, sådan der, og strikker dem drejet ret. En LLS løft-løft strik, på engelsk slip-slip-knit. En ret, og så vender du arbejdet. Løfter masken løs af med garnet holdt foran arbejdet. 3 vrang,
1, 2, 3, 2 gange sammen, sådan der, ups, 1 gang, nu tabte jeg masken, sådan der, det kunne godt lykkes alligevel, og vend. Og vendepindene, det er jo altså dem, der formgiver og får hælen vendt. Du har et par sokker her, hvor den er. Så det er ligesom den, der går ind og giver den der vending på hælen. Ellers så vil den bare, sokken, den vil bare fortsætte ned i sådan et langt rør, hvis man ikke fik vendt hælen. Så. Sådan der. Og ellers så vil den, hvis man ikke vendte den og bare gik i gang med at strikke de her indtagninger nu, så vil det blive sådan, og det vil heller ikke gå. Så ville du have en masse, der sad og klumpet her, når du havde strømpen på. Nå. Retsiden. Med garnet holdt bag ved arbejdet. Løft en maske løs af. Sådan der. Og så strikker du til en maske, før du har et hul. Og det har du her, det er rigtig tydeligt. Uanset om du strikker med en eller to farver. Løft, løft, strik. LLS. Sådan der, og en ret, og vend. Løft garnet løs af med garnet holdt bag arbejdet. Sådan der. Og så strikker du vrang til en maske før hullet. Sådan der. Så har du dit hul her, du kan se, det er rigtig tydeligt. To vrang sammen. Det er lidt akavet for mig her, fordi at jeg er tæt på mit stativ, og jeg kan se, at jeg skubber til det. Så jeg beklager, hvis det ikke er helt tydeligt. Sådan der, og en vrang. Og vend. Nu vil jeg vise, hvordan du også kan strikke frem og tilbage uden at vende arbejdet, for jeg synes jo, det er dødtræls at sidde der. Vend, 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 vend. Så vi er på retsiden. Masken løs af. Garnet holdt bag arbejdet. Ret til en maske før hullet. Sådan der. Løft, løft, strik. LLS. Slip, slip, net. En ret. Godt, så strikker vi baglæns. Garnet, eller jeg løfter masken løs af med garnet holdt på vrangsiden, altså bag arbejdet. Og nu så strikker jeg faktisk bare engelsk vrang. Sådan der. Nogle de foretrækker at flytte garnet over i højre hånd, men jeg er venstrehåndet, så det foretrækker jeg ikke. Sådan der. Og jeg strikker jo bare til en maske før hullet. Og så skal jeg vise jer, hvordan I strikker to vrang sammen, uden at den bliver drejet eller noget. Du kan se, det jeg gør, det er, at jeg stikker venstre pind ind i masken bag ved højre pind. Holder pindene sammen, kører garnet ovenover, sådan der, og trækker over og slipper, sådan. Og nu er jeg her, ind bag i begge, tada, tjup, slip, sådan der. Og en vrang, sådan, og træk over, løs af. Og sådan fortsætter du bare. Så jeg strikker her til mit hul. Den her vrang, den kan du med fordel også bruge på hælklappen, hvis du ikke gider at sidde og vende hele tiden. Sådan der. Så er jeg ved sidste maske, og der vil jeg lige vise her, at så strikker jeg. Og her, der løfter jeg også løs af, når jeg går i gang med at strikke, selvom jeg ikke skal bruge masken bagefter til noget. Sådan der. Sup. Vrang. Du får den lige i langsom gentagelse her, vrangen, så du virkelig kan få den, hvis du ikke allerede kender den. Og to vrang sammen. Og en vrang. Sådan der. Kan man lige stramme det her ud. Sådan. Nu har vi fået vendt vores hæl.
Det næste vi skal, det er, at vi skal have samlet masker op her langs kanten. Så du bryder garnet igen og skifter farve. Jeg vil gerne have, at omgangsstart begynder her midt under foden, så derfor så flytter jeg lige halvdelen af maskerne over på højre pind, inden jeg går i gang. Strikkede du nu videre bare med den samme farve, så vil jeg bare strikke maskerne. Fordi så er der ikke noget, der bliver at se her. Men fordi jeg skifter farve, så flytter jeg maskerne. 2, 4, 5 og 6. Sådan der. Og så sætter jeg garnet til. Dyp. Jeg snor altid lige garnet et par gange rundt om mine fingre, inden jeg strikker. Og det er sådan en gammel vane, fordi så ved jeg, at jeg har nok at hæfte med. Og hvis du ved, hvor mange gange jeg vikler rundt om mine fingre, så er det 5 gange, så har jeg nok at hæfte med. Sådan der. Så strikker vi hen her. Sådan. Og nu skal jeg til at strikke masker op. Så jeg smider bare den anden pind, den skal jeg ikke bruge til noget. Og jeg har min kant helt herude, som jeg skal strikke masker op i. Og jeg strikker masker op i 2. 1. 2. Og så springer jeg den tredje her, den springer jeg over. Og så siger jeg igen. 1. Springer den tredje over. 1. 2. Og det du måske skal bemærke her, det er, at jeg er under hele masken, og jeg er helt ude i kanten. Og du kan se masken, den ligger her, ligesom sådan et V lige her. Så jeg siger igen. 1. 2. Sådan der. Spring over. 1. 2. Spring over. Nu skal vi se, hvad jeg laver her. Spring over. Og 1 og 2. Og det jeg så rigtig gerne vil nu, det er at undgå det hul, der tit kommer her. Og det kan jeg undgå på flere måder. Og nu tager jeg lige en hjælpepind i brug. Her. Så jeg samler længden op mellem wiren og pinden her. Eller hvis der nu var en anden pind, der var herovre. Så tager jeg wiren op. Eller længden op. Og strikker den drejet ret. Det er altså sådan, du undgår hullet oppe i hjørnet her. Der er mange, der godt kan få sådan et hul herop. Og det undgår du altså ved at hente den sidste maske her. Så strikker jeg hen over det næste. Og det er jo igen fuldstændig ligegyldigt, om du strikker Magic Loop, eller om du strikker på strømpepinden. Det er præcis det samme, vi gør. Så vil du have en strømpepind her, og du vil have 2 strømpepinde hernede. Så strikker vi hen over her. Toppen her. Sådan her. Nu skal vi have samlet masker op hen langs den anden side. Og vi skal have gjort det samme her for at undgå hul. Vi skal altså have taget en maske op i længden. Og det letteste, det er bare at smide, hvad du har i hænderne. Og så gå ind og finde den her længe her. Nu kan det være svært at se, fordi mit garn det er så mørkt, så jeg kører det lige helt tæt på her. Så skal vi se. Jeg har et stykke garn her, for, hvor jeg har strikket før. Så hvis jeg hiver lidt her. Kan I se den? Den var lige her. Sådan. Så er jeg klar. Nu er den op på min hjælpepind, og så kan jeg tage mit strikkegarn igen. Sådan der. Shup. Det andet garn, det gemmer jeg væk. Hvis det nu var et par strømper, jeg var i gang med, at det ikke bare var sådan en prøvehæl her, så ville jeg have strikkehæftet den anden snor for inden. Se, vi har den hængende her, og nu skal vi så have strikket drejet ret for at undgå hul. Bups. Sådan der, så kan jeg lægge min hjælpepind væk. Og på samme måde som før, så samler jeg bare masker op her i hver anden og helt ude i kanten hele vejen ned. Præcis lige så mange, som jeg tog op i modsat side. Sådan der, så har jeg fået samlet masker op hele vejen hen, og så strikker jeg jo bare henover de her hælmasker.
Og nu skal vi til at lave vores indtagninger over vristen. Og det er jo altså den linje, der ligger her. Det er vores indtagninger. Hvis du godt kunne tænke dig at strikke sådan en prøvesok her, strikket fra skaftet og ned, eller en øvesok kalder jeg den, basissok, fordi at man strikker alle elementerne, så er der linket til den i videoen herunder. Så er vi klar igen. Sådan her. Hvis man gerne vil undgå, når man skifter farve, at der kommer sådan nogle hak, så løfter du bare lige første maskeløs af her på første omgang bare. Og nu strikker du den bare efterfølgende præcis som den skal. Nu strikker vi indtil der er to masker tilbage på pinden. Og jeg strikker bare helt almindelig ret. Også hen over de masker, vi har samlet op her langs kanten. Det du skulle sørge for, når du samlede op, det var at få strammet godt op undervejs. Og det kan jeg se, det har jeg måske ikke helt fået gjort. Jeg har snakket for meget. Jeg kan se, at mine masker de hænger og er lidt løse. Jo mere man får strammet de her masker, så de ligger på pinden og har pindens tykkelse, altså ikke strammere, men pindens tykkelse, ligesom en maske, jo pænere vil det se ud. Må vi håbe, at jeg har gjort det pænere på den anden side, hvor jeg ikke har snakket imens. Sådan her. To masker tilbage. Og så ser du to ret sammen. Og det er jo så en indtagning, der peger mod højre. Sådan der. Så strikker vi hen over den øverste del af foden. Hvis du strikkede på strømpepinden, så havde du som sagt fodens masker her, de øverste, dem havde du alle sammen på pinden. Og under foden her, nede hvor du strikker hælen, der har du halvdelen af maskerne på den ene pind, og den anden halvdel på den anden pind. Og så strikker du med den fjerde. Jeg foretrækker at strikke med fire pinde, når jeg strikker med strømpepinden, og ikke fem. Jeg synes, det bliver for meget at tænke rundt med. Herover i begyndelsen af pinden, der siger vi løft, løft, strik, altså slip, slip, net. Chup, chup. To masker ret løs af, en af gangen. Strik dem drejet ret sammen. Sådan her. Spændende at se. Ja, maskerne herover, de ser langt bedre ud. Der har jeg ikke snakket imens. Så det kan være en fordel at koncentrere sig om det, man laver. Så. På hver anden omgang, der tager jeg ind på den her måde, hvor jeg strikker to ret sammen heroppe i slutningen af pinden og strikker LLS over i begyndelsen af pinden på den anden, så strikker jeg en omgang ret, og sådan er det hele vejen igennem. Skiftevis en omgang, hvor jeg tager ind, og en omgang, hvor jeg bare strikker ret omgang rundt. Og det gør jeg indtil jeg igen har det samme antal masker på pinden hernede, som jeg har heroppe. Altså hvis du strikker Magic Loop, så er det 20 masker, for vi har slået 40 op til den her lille strikkeprøve her. Og hvis du strikker strømmepind, så har du 10 masker på hver pind. Sådan der. Så er vi nået hele vejen rundt og har fået strikket hele sokken. Og inden at den skal prøves på, så er det en rigtig god idé lige at strikke en rib, så man ikke har noget, der ruller. Og for at ribbe den bliver pæn, så strikker jeg altså lige første omgang ret. Og bagefter, så strikker jeg ribben. Jeg strikker cirka en 4-5 omgange rib med en pind, der er et halvt nummer til et helt nummer tyndere. Det samme har jeg gjort herop. Det er i virkeligheden ikke nødvendigt, da det jo bare er en strikkeprøve. Men det er rart at have den der rib i forhold til, når man skal prøve sokken på og se, om man kan passe den. Lige om lidt, der starter min online strikkebootcamp, der handler om at blive en ørn til at strikke sokker. Og det er en online bootcamp, et strikkekursus, der varer 5 uger. Og hver uge, der får du i din mailbox en opgave og med tilhørende videoer og opskrifter, som du skal løse. Her giver jeg blandt andet 3 hæltyper, som der du kan strikke, og 3 tåtyper. Hvad end du strikker fra tåen op eller fra skaftet og ned, det er ligegyldigt. Opskriften er tilrettelagt, så den passer til begge typer sokker. Du lærer, hvad du skal tage højde for, når du bytter en hæl ud eller bytter en tå ud på en opskrift. Og ud over det,
så har jeg også slået op til, at vi kan have et fantastisk fællesskab. Jeg har nemlig oprettet en lukket Facebook Live-gruppe, eller en Facebook pop-up-gruppe hedder det vel, der kun er for gruppens medlemmer. Så den er altså kun for dig, der har købt og betalt de 5 ugers bootcamp. Bootcampen den koster 150 kroner, og den løber fra uge 17 til 21 i 2018. Så det er altså lige omkring bededagsferien, og så lige et lille stykke forbi pinsen. Så har du lyst til at strikke med, så læs mere i linket, der ligger her under videoen. Tak for det.